Hej, jeg vil forklare lidt om vækst og væksthastighed, og det vil jeg gøre ud fra eksemplerne på side 47 og 48 i grundbogen. Og først starter bogen med at lave en definition, og hvis man har en funktion, den kunne vi kalde f af t, hvor t betegner tiden, så bruger man tit t i stedet for x, når det er noget med tid. Så kaldes f mærke af t, altså differentialkvotienten, for væksthastigheden til tidspunktet til 0. Og for at forklare det lidt mere, så er det en rigtig god idé at tænke i enheder. Man kunne forestille sig, at man havde en graf, hvor man op ad y-aksen havde for eksempel kilometer, og så ud af x-aksen, eller t-aksen, havde tiden i timer. Det vil sige, at man måler, hvor mange kilometer har man kørt efter hvor mange timer. Og hvis vi får en graf ud af det og finder differentialkvotienten, altså hældningen i et eller andet bestemt punkt, så har differentialkvotienten enheden kilometer per time. Så man kunne også forestille sig, at man havde en graf, der betegnede en udgift. Det kunne være udgiften til nationalproduktet, eller hvad ved jeg, i milliarder kroner. Og tiden, det var for eksempel år. Og så hvis man får oplyst differentialkvotienten, eller man regner den selv, så vil enheden på den være milliarder per år. Så der har man sådan en vækst på et eller andet antal milliarder per år. Og i grundbogen er der et eksempel med en bakterievækst, det er eksempel 28. Og i arbejdsbogen, der får man oplyst i øvelse 163, der får man oplyst funktionsforskriften for den her bakterievækst. Og jeg tror, jeg kalder den f af x. Det synes Inspire er lidt sjovere at regne med. Og det er sådan en lidt grim sag, der hedder 1700 divideret med 1 plus 3,2 gange, og så skal vi have fat i e. Det er e i minus 0,15 x, og den gemmer jeg i Inspire, sådan der, og så får vi sådan en stor væmmelig bryg. Og den her type vækst er meget, meget almindelig, når vi har sådan en population. Det er altså en bakterievækst, der udvikler sig. Det hedder en logistisk vækst. Og den er kendetegnet ved, at i starten her, der vokser udviklingen eksponentielt. Men på et eller andet tidspunkt, så begynder væksten at flade ud. Og det den sådan set nærmer sig, det er det her tal 1700, der står oppe i tælleren. Man kan sige, på et eller andet tidspunkt, så vil ved en eller anden vækst, så vil vækstbetingelserne blive dårligere og dårligere efterhånden, som der bliver flere og flere bakterier, og til sidst så vokser den kun ganske svagt. Og i bogen, der nævner de, at hvis man finder f af 20 og skal fortolke det resultat, og hvis man finder f mærke af 20 og skal fortolke det resultat. Så det vil jeg prøve at regne. Bogen oplyser bare resultater, men nu prøver jeg at regne det, fordi jeg har jo fået funktionsforskriften. Og da jeg har gemt funktionen i Inspire, så kan jeg bare sige f af 20. Det er altså 1466. Og hvis jeg skal fortolke det resultat, så vil jeg sige, at sådan der, det vil sige, antallet af bakterier til tiden. Og hvad er tiden? Er det minutter eller hvad? Det er minutter til tiden 30 minutter er 1466. Nu hopper jeg lige lidt rundt her. Sådan der, 1466. Det vil sige, efter 20 minutter er antallet af bakterier 1466. Det vil sige, at antallet af bakterier til tiden 20 minutter er 1466. Man kunne også sige, at der var 1466 bakterier efter 20 minutter. Hvis vi så får at vide, at vi skal finde f mærke af 20, det vil altså sige hældningen til den samme tid, altså væksthastigheden efter 20 minutter, så gør vi det på samme måde. Vi har gemt vores funktion,
og jeg går over i beregninger, og skal altså finde differentialkvotienten. Og jeg kan faktisk vælge den her og finde differentialkvotienten i et punkt. Så kan jeg gøre det hele på én gang, og jeg siger x-værdien den skal være 20. Og så får jeg den samme vi kender med dx, og skal sætte min funktion ind, og så har den bare selv defineret at x lig 20. Så jeg finder differentialkvotienten f-mærke 20. Så det vil sige f-mærke 20 er lig med 30. Og så er det nu, at den helt store kunst kommer. Det vil sige, nu skal jeg fortolke det her tal, f-mærke er 20. Og der husker jeg at tænke i enheder, ligesom jeg viste før. Heroppe af y-aksen, der har jeg antal bakterier. Og her af x-aksen, der har jeg tiden i minutter. Så det her tal 30 har enheden antal bakterier per minut. Så det vil sige, væksthastigheden efter 30 minutter og efter 20 minutter er at bakteriekolonien vokser med 30 bakterier per minut. Det er altså fortolkningen af tallet f-mærke er 20. Det er, at bakteriekolonien vokser med hastigheden 30 bakterier per minut. Og det er sådan set ikke så svært, men det kan godt være lidt bøvlet at forstå, hvad den der f-mærke betyder, for det har tit bare været noget, vi har regnet i sådan forskellige regneopgaver. Men der er altså flere opgavetyper, hvor man skal ind og fortolke det her tal f-mærke 20. Men god fornøjelse med at prøve det.